Så som Lina har sagt, så hedder jeg Rebecca, og jeg er også uddannet dyrlæge og har arbejdet 11 år i klinisk praksis. Primært med akutmedicin og ledelse, og i dag så arbejder jeg som Clinic Data Specialist hos Veterinary Value. Og det vil sige, at jeg finder og lukker indtægtslækager hos dyrklinikker, som tager sig af enten store eller små dyr, eller en kombination af disse. Så kort sagt, så sikrer jeg, at I faktisk får betaling for det arbejde, I allerede udfører. Og mange af jer har mærket, at det er et stigende fokus i vores branche på vores branche i medierne. Og vi stod hele tiden ind i overskrifter som dyrlægepriser skyder i vejret, eller snart er kæledyr kun for de rige, og kapitalfonde tjente milliarder på syge dyr. Og samtidig så er det mange af jer, der driver egen klinik, som lever i en helt anden virkelighed, hvor man tænker, hvor er egentlig alle de milliarder henne? Og så findes det selvfølgelig også dem, det går økonomisk godt for, men det er ikke alt for sjældent, at det er et resultat af en klinikejer, der arbejder alt for mange timer, og at bundlinjen i virkeligheden er falsk positiv af en masse ubetalte arbejdstimer. Så hvad er grunden egentlig til, at de her økonomiske lækager de opstår? Er det fordi vi mangler nøgletal? Eller løber vi ikke stærkt nok? Eller mangler vi rapporter? Nej, det er ikke i de her områder, vi skal lede. Problemet det ligger et andet sted. Problemet er, at 5-15% af omsætningen forsvinder, og at dyrklinikkerne dermed mister penge hver eneste dag, uden at nogen opdager det. Og for en klinik med ca. 3-4 dyrlæger ansat, så kan det betyde et tab på mellem 0,5 til 1,5 million kroner om året. Det vil sige penge, som burde være tjent, men som i stedet forsvinder undervejs. For sådan her, så kan det faktisk se ud. Den samme case på den samme klinik, men 2 helt forskellige dyrlægeregninger. Og forskellen, det skyldes hverken forskellige sygdomme hos dyrene eller tidspunktet for, hvor ejer opsøgt behandling. Det er et systemfejl, hvor 2 kunder ender med at betale forskelligt for præcis samme ydelse, men uden logisk forklaring. Og det er lækage. Og lækager, de kan ikke repareres med hverken øget arbejdspres, prisstigninger eller flere nøgletal. De orange søjler i det her billede, det viser omsætningen på en klinik, og de blå, det er klinikkens overskud. Og på den her klinik, så er de gået fra en omsætning på 2,6 millioner til 8,3 millioner på 5 år. Men overskuddet, som I kan se, det står helt stille. Og det her, det har jeg set mange gange. Man vokser og vokser, og omsætningen stiger, men omkostningerne følger mere op, fordi at det er lækager. Så selvom det er øget aktivitet og arbejdsmængde, så står overskuddet næsten helt stille. For jo flere patienter man tager ind, desto flere lækager er der. Og lige nu så er det tydeligt, hvad dyreejerne vil have. De vil kunne sammenligne priser, og de vil kunne træffe informerede beslutninger om, eller undgå at blive chokeret, når de når til skranken. Og de vil også helst undgå at bagefter opdage, at de kunne få præcis den samme behandling på en anden dyrklinik, men til 3/4 af prisen. De vil have transparens. Og på den anden side, så står vi og siger, jamen prisen den afhænger af, for det er jo præcis det, den gør. En pyometra, den er ikke den anden lige, og et urinstop, den bliver jo faktisk dyrere, hvis man venter 2 dage med at opsøge hjælp hos dyrlægen. Men prisvariationen mellem de her henvendelser, det skyldes ikke kun den medicinske tilstand eller tidspunkt på døgnet, hvor man har søgt hjælp. Når vi kigger på klinikkerne, så ser vi også, at det afhænger af, hvilken dyrlæge man møder, relationen til dyret og eller dens ejer, og villigheden til at hjælpe ud over, hvad ejer måske kan eller vil betale for, eller en oplevet urimelig prissætning, det vil sige priser, som kan være svære for de ansatte at stå indenfor. Så det her, det handler ikke om, at man skal tage mere betalt. Det handler om, at samme indsats skal give det samme resultat. Så hvordan kommer de her lækager til udtryk så? Det er ting, vi glemmer, og det gør vi, fordi at vi er mennesker, og fordi at man skal fakturere samtidig som at ejers telefon ringer, og hunden samtidig gør. Og det er ting, vi giver væk gratis.
Vi springer simpelthen over nogle faktureringsposter, og så er det ting, vi giver rabat på. Og her taler vi ikke om de her forudbestemte strategiske rabatter, som man bruger ved tiltrækning af nye kunder. Vi taler om helt følelsesstyrede rabatter, som vi giver som følge af empati. Og så undertaxerer vi. For hvis vi kan vælge at taxere mellem eller for 15 eller 30 minutter, og det i virkeligheden tager 25 minutter, så runder vi altid ned til 15 minutter. Blodprøveudtagning, det er en af de ting, man kan glemme, og nogle gange kan man komme til at springe den over, fordi at man synes, at prisen på 4.990 er mere spiselig, end når det står 5.000 plus nogle ekstra kroner. Den her klinik, de tog betalt for blodprøvetagning i 3 ud af 4 blodprøveanalyser. Det vil sige, når de tog standard blodprøver med hematologi og biokemi. Og det betyder, at nogle ejere vil ende med at betale fuld pris, og andre gør det ikke. Og det er ikke retfærdigt. Det er simpelthen et systemproblem. Og lige for den her klinik, så betyder det indtægtstab på 70.000 kroner om året. På en anden klinik, så bliver det brugt ildterapi både ved inhalationsanæstesi og ved sedationer. Og ifølge personalet, så blev ildterapi taget i brug hver eneste gang. Men ifølge data, så blev det kun takseret for den her ildterapi i halvdelen af gangene. Og det betød et indtægtstab på 40.000 kroner om året. På den her klinik, så debiterede de et startgebyr for røntgen, som inkluderede et billede. Og alle ekstra billeder, de skulle derefter takseres separat, altså oveni det her startgebyr. Og i gennemsnit kunne vi se, at de tog 1,4 billeder per undersøgelse. Men ifølge personalet, så tog de altid mindst 2 projektioner. Og for klinikken, så betød det her et indtægtstab på 60.000 kroner om året. Lækager, det kan også komme til udtryk via rabatter. Og rabatter, det gives typisk på 3 forskellige måder, eller i 3 forskellige varianter. Man kan nedjustere prisen, og man kan nedregulere antallet af ydelser, der faktisk er blevet solgt. Og så kan man også lade være med at fakturere. Af alle de klinikker, vi har undersøgt og hjulpet, så kan vi se, at det bliver udført det, vi kalder følelsesbaseret rabattering. Mellem 2-10%. Og det her, det er så fakta, det er direkte fra virkeligheden. Vi er virkelig gode til at vende os selv på hovedet for at kunne hjælpe dyret og dyreejerne. Så for en klinik med en omsætning på 10 millioner kroner, så svarer det til, at man giver væk mellem 200.000 og 1 million kroner hvert år. Og for mange så er det faktisk hele overskuddet, der forsvinder. Og det værste med det her det er, at rabatten oftest er givet, uden at kunden har efterspurgt den, eller endda vidst, at de har fået den. Her har jeg et eksempel på en klinik for at vise, hvad for en effekt rabatter kan have på klinikens økonomi. Klinikken har en omsætning på 6 millioner og en fortjeneste på knap 0,5 million. Og hvis vi giver 5% rabat på vores ydelser, så mister vi 300.000 kroner i resultat. Hvis vi giver 10% rabat, så er det nok til, at virksomheden går i minus. Så hvis rabatter er et problem, så hjælper det ikke med at hæve priserne, for så vil formentlig mængden af rabat bare stige. Så rabat uden struktur, det er ikke at være generøs. Det er uretfærdig fakturering. Så det betyder, at en kunde betaler mere for det samme end en anden. Og hvis det er noget, som vedkommende opdager, så ender det ikke med at blive en tilfreds kunde. Vi giver selvfølgelig rabatter på grund af omsorg og empati, men effekten kan faktisk blive præcis det modsatte. Og bieffekten af alt det her, det er, at det ødelægger klinikkens overskud, for når vi giver rabatter, så er det overskuddet, der forsvinder. Sådan her kan også rabatter se ud. En masse decimaler på ting, der egentlig burde være solgt i hele enheder. For hvordan drænerer man egentlig en halv byld? I det bedste tilfælde, så er de her decimaler kun blevet brugt én gang, men i værste tilfælde, så giver man det sig rigtig mange enheder, halve eller mindre enheder i takseringen af de her ydelser.
Så det, man skal have i baghovedet, det er, at hvis det er gentagne gange, at personalet føler behov for at give rabat, så er prisen måske for høj. Og mange gange så har vi først kunne sænke prisen og alligevel fået større indtjening, fordi at man så begynder at gøre tingene rigtigt. Og min erfaring er også, at vi generelt som faggruppe er meget grundige, og vi ønsker at gøre det rigtigt. Så derfor skal vi give vores ansatte forudsætninger for at gøre det rigtigt med rimelig prissætning. For så bliver det også rigtigt. Hvis man tager for meget i håb om at tjene mere, så kan det let slå tilbage og faktisk resultere i det modsatte. Mere snyd og flere rabatter. Den, der har eller skal til start en klinik, de har sikkert stået med den her udfordring at skulle prissætte sine ydelser. Og en ret almindelig brugt metode, det er, at man tager prislisten fra det gamle job, og så lægger man sig lige lidt under, så man lige kan få kundekredsen op og køre. Men hvad nu, hvis den, man har kopieret fra, ikke klarer sig så godt? Eller hvis den, man kopierer fra, har helt andre forudsætninger og andre omkostninger? Så kan det være en dyr fejl at gentage. Det vi ofte ser, det er noget, vi kalder erfaringsparadoxet. Det er, at erfarne, de gør det hurtigt og synes, at det er nemt. Og uerfarne, med yngre kolleger, de bearbejder sig, de har længere tid om tingene og bearbejder sig selv for det. Og det resulterer i, at det er ingen, der tager tilstrækkeligt betalt for hverken tid eller kompetence. Det her er data fra en hesteklinik. De havde 4 forskellige niveauer af halvtidsundersøgelse og udførte rigtig mange af dem. I 4 ud af 5 halvtidsundersøgelser, så bliver de betragtet som standardundersøgelser. Og 8 ud af 100, de var sværere end standard. Så er spørgsmålet, er det her medicinsk virkelighed, eller er det en kultur? Findes der ingen svære halvtidsundersøgelser? Eller kunne det her skyldes, at det faktisk var 2 specialister inden for området, der drev den her klinik? Den her fordeling, det var et resultat af, at det ikke var en klar definition af, hvad de forskellige kategorier hvad for nogle case det skulle være i de forskellige kategorier. Og for klinikken så betød det et indtægtstab på 500.000 kroner om året. At tjene ind på gyngerne, hvad man har mistet på karusellerne, det betyder, at et økonomisk tab på et område skal udlignes med gevinster på et andet. Og det plejer vi faktisk også at måle i vores platform. For hver konstellation, hvor meget tjener vi så på efterfølgende diagnostik? Eller for hver oralstatus, hvor meget tjener vi så på ekstraktioner? Eller, som i foregående eksempel, for hver halvt hest, hvor meget tjener vi så i gennemsnit på videre diagnostik? Og pointet med det her er, at hvis man kender B, så er det også nemmere at prissætte A. Og man kan endda forestille sig at tage et tab på A. Men alle de her ting, det handler jo ikke kun om, hvad tingene koster. Det handler også om, hvor ofte man laver tingene. Så på 10 halte heste laver vi så måske ledbehandlinger på 3, eller så gør vi det på 8. På den her klinik så vi, at de havde betydeligt færre tumoroperationer sammenlignet med andre klinikker i samme størrelse. Og vi vidste, at den tumoroperation i gennemsnit, det var værd ca. 5.000 kroner. Så vi gjorde følgende. Vi sænkede prisen på cytologi fra 450 til 890 kroner, og det gav umiddelbart et tab på 25.000 kroner om året. Men derefter så vi, at antallet af cytologier, de steg. Og når antallet af cytologier steg, så førte det faktisk til flere tumoroperationer. Og ændringen gjorde, at klinikken indhentede 100.000 kroner om året. For patienterne, de var der i forvejen, men diagnostikken den blev holdt igen på grund af prisen. Så hvis A er forkert prissat, så påvirker det faktisk patientens vej gennem behandlingen. Og så bliver det ikke kun et spørgsmål om indtægt, det bliver faktisk også et spørgsmål om behandlingskvalitet. Så A bliver en sorts dørvagt, som gør, at B kan komme videre i systemet, eller patienten ikke kan komme videre til B. Og hvis man ved, hvor mange der går videre fra A til B,
og samtidig ved, at det er i B, de egentlige indtægter ligger, så opstår der lige pludselig en mulighed. Man kan sænke prisen på A, fordi det ofte vil øge antallet af A og B. Så det er 3 typer af lækager. Ting vi glemmer, ting vi giver væk, og det vi underfakturerer. Og alt det her, det skyldes selvfølgelig menneskelig adfærd. Det er ingen, der ønsker at gøre noget forkert. Vi vil faktisk bare hjælpe. Men netop derfor så kan en sænkning af prisen faktisk øge indtjeningen. For så gør vi det lettere for os selv og vores personale at gøre tingene korrekt. Hvad er så konsekvensen af lækagen? Vi har den her onde spiral af lækagen, som vi ser, og det er, at vi tjener for lidt. Så hæver vi priserne, og det skaber mere rabat, mere variation, og så skal vi til at hæve priserne igen. Og når vi ikke styrer variationen, så hæver vi priserne på for alle, der kommer ind gennem døren, i stedet for at tage det rigtige betalt, den rigtige pris per patient. Så når den samme medicinske indsats fakturerer forskelligt uden medicinsk forklaring, så har vi mistet kontrollen over vores standard. Så lækage, det er ikke kun et økonomiproblem, det er også et retfærdighedsproblem. Og økonomien, den bliver en bivirkning, både for klinikken og for dyreejerne. Konsekvensen der har været i størrelseorden fra 5-15% af omsætningen, så for en klinik med 10 millioner kroner i omsætning, så svarer det til 0,5-1,5 million kroner om året, som man går glip af. Og det er altså arbejde, man har udført, men som man på en eller anden måde ikke har fået betaling for. I privatøkonomien, så kigger vi ofte på udgifterne. Hvad kan jeg spare på? Skal jeg beholde Netflix, HBO eller Disney Play? Og jeg ser ofte, at den her tankegang, den bliver taget med til virksomheden. Man bestiller forbrugsmaterialer fra 2 til 3 forskellige steder, og så sammenligner man priset på hver eneste kanyle. Men det er en vigtig forskel fra privatlivet, og det er, at på klinikker så står udgifterne til forbrugsmaterialer kun for cirka 4%, og samtidig så udgør personaleomkostninger ofte 40-50% af omsætningen. Og det betyder i praksis, at hvis man reducerer sine omkostninger til forbrugsartikler med 10%, hvilket er rigtig meget, så påvirker det dit resultat lige så meget, som hvis du vil øge dine indtægter med bare 0,4%. Så spørgsmålet er, vil du bruge din tid på forhandlinger, eller vil du finde de her 0,4% i dine egne indtægter? Måske har du været eksponeret for gennemsnitsfakturering og omsætning per dyrlæge, og det er helt værdiløse måletal. Det svarer lidt til at behandle en klinik, som at det er en fabrik, hvor man kun måler, hvor meget hver dyrlæge kan producere. Og det er skidt af flere grunde. Det skaber intern konkurrence frem for samarbejde, og fokus det skiftes fra vores primære opgaver til klinikkens indtjening. Og det vil altid være nogen i teamet, som er i front og som skal udføre A, mens en kollega får B. Og det er værdiløst, fordi at det kun fortæller gennemsnittet. Det fortæller ikke, hvorfor det blev sådan, eller hvad stor variation eller lækagen har været. For i virkeligheden så er det sådan her det foregår, at den første begrænsning for, hvad vi kommer til at tjene, det er vores pris. Og derefter så afhænger det af, hvor meget diagnostik og behandling I ønsker at give, og selvfølgelig hvor meget dyreejeren ønsker at købe. Så det afhænger selvfølgelig af de her gynge- og karuseller effekter. Men så kommer det et kæmpe stort filter, og det er her pengene forsvinder. Det er her lækagen er. Det er valg af ydelser, rabatter, glemte takseringer. Og gennemsnitstaksering, det er derfor kun resultatet af alt, der er sket bagved, og dermed et dårligt måletal. Man skal kigge tidligere i kæden. Så prislisten, det er sjældent problemet. Problemet er, at feltet er utydeligt, og så bliver takseringerne personafhængige. Alle føler sig unikke i det her, og det her problem, det findes ikke hos os. Vi har styr på tingene. Men nu har vi analyseret 40 klinikker, og 39 af dem havde lækager. Og det handler ikke om, at den enkelte person gør noget forkert. Det handler om strukturproblem.
Og her er nogle af de eksempler, jeg har gennemgået i dag. Og sætter man mange eller flere af de her ting sammen, så kan en klinik med en omsætning på 8-10 millioner kroner ofte finde 1 million kroner i øget resultat. Men du skal selvfølgelig trække data ud og se, hvad der sker, og du skal gøre det mange gange, og få nogle ting hver måned. For det er penge, I allerede burde tjene, og den her ekstra million, det er kommet af, at vi har ikke havde priser. Vi gør stadigvæk det samme med patienterne, og vi har den samme patientvolumen, men der er stadigvæk givet et markant bedre resultat. Og det her, det er allerede dine penge, de er bare kommet til at forsvinde undervejs. Og det bedste med det her, når man får styr på det, det er selvfølgelig, at det her øgede resultat, det bliver ved med at være der år efter år. Så hvis man så koger det hele ned til 3 ting, så er det her. Samme indsats, det skal koste samme. Hvis det er forskel i pris, så skal det være en begrundelse for det her. Altså noget, der har været med tidskrævende, det har været mere komplekst eller krævet flere ressourcer. Og rabatter, de skal være forudbestemte og strukturerede. Og får man styr på det her, så skaber man både retfærdighed og transparens. Og som en bonus, så vil klinikkerne også tjene flere penge. Vi har udviklet et system, som kan kobles direkte til jeres journalsystem og finde netop den her type af lækager. Og det betyder, at vi ikke arbejder ud fra antagelser, men på baggrund af, hvad der faktisk sker. Og i både Provet og i Vetego, så kan I gå ind i integrationer og give direkte adgang via API til os via bare et enkelt klik. Og når vi først er koblet op, så kan vi hurtigt og præcis se, hvor lækagerne er henne. Hvis I vil vide, hvordan lækagerne ser ud hos jer, så tilbyder vi altid i klinikkerne gratis diagnosemåned. Det betyder, at vi gennemgår jeres data for at se, i hvilket interval og fra hvilke områder på klinikken, som lækagerne kommer fra. I dag så er vi et team på 5, som hjælper privatejede dyreklinikker med at være mere økonomisk bæredygtige. Og vi laver ikke dashboards eller konsulentrapporter. Vi stopper indtægtslækagerne ved at hente data, finde lækagerne, vise præcis, hvor maven forsvinder, og så levere et færdigt resultat til klinikken. Og vi er en fuldstændig uafhængig virksomhed. Vi er ikke ejer eller medejer af nogle klinikker, og vi blander os ikke i, hvordan klinikkerne skal udrede eller behandle sine patienter. Webinaret er, som Nynne tidligere har sagt, blevet optaget i dag, og vi vil sende det ud til jer på e-mail i de kommende uger. Så herfra så vil vi ønske jer en fortsat god dag alle sammen.